så blev det søndag og taget en tur på Møn igen. Vi er kørt ned under klinten og skal prøve at fiske et par timer. Det bliver med 10-fodstangen, og så har jeg sat en tube-wobbler i 23 grams tubis på. Og så prøver vi at se, om ikke der skulle være nogle fisk hernede på. Det ser jo lækkert ud hernede. Det er kun et spørgsmål om, hvor farvet vandet er her normalt. Så nu er vi jo lige at få lukket diverse ting. Og få at tjekke. Det står lidt ind med vandet. Det burde være til at lukke. Ja, men det var så de første 20 minutter. Det er intet set og hørt af noget som helst. Men... lækkert okay. Vind og vejr. En lille smule grumse. En imellem de store rullende bølger. Så man skal lige være opmærksom, at man ikke lige bliver faret ned. Spørgsmålet er, om vi skulle prøve noget andet. Får lige tre kast mere med den. Så har vi prøvet at skifte til en OLR Tobis 23 grams. Tror nok det er oliven pøl, tror nok den er. Så må vi se, om det kan give noget. Vand er temmelig farvet, så det kan godt være, at man er nødt til at have lidt mere pang på farverne. Nu må vi se. Så kom der sgu lige, den er god den her. Den er rigtig god. Halvvejs ude kastet på OLR. 23 grams tubiswobler. Den mærkes okay den her. Jeg troede lige først, det var en sten, jeg hang i. Jeg skal nok selv tage den. Går dybt lige nu. Ja. Det er sådan en 6,47. Lige under 50, tænker jeg. Den ville i hvert fald gerne have den. Jeg har bare stået og kastet ved 10 gange, mand. Er den ikke helt klar til endnu? Sætter lige... godt nok en fin endnu. Fin, fin fisk. En... hvad vil jeg skyde på? 48. Passer meget godt. Den er faktisk forholdsvis tyk. Så lykkes det at få en rigtig fin havred her på 52 cm. Nok fint og flot. Den tog hårdt på lige ved det kastet. Først jeg troede, der var en sten, jeg havde ramt, men det er nok en pæn fisk det her. Vi gik lidt længere ned af kysten, og jeg lå for, at vinden er taget til. Men vi prøver lige en time tilbage. Så nu prøver vi lige det her. Se om vi kan finde noget igen. Så det er nok ved at være slut for i dag. Jeg tager lige det sidste par kast her, og så driller jeg om ud bilen. God tur i hvert fald med en enkelt fisk på land på 53 cm. Så det er godt at lade sig gøre. Så jeg siger tak fordi I kiggede med.